Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille fodbold, som I nok har set på titlen. Så lad os bare hoppe ind i videoen. Nå, skal vi tage nogle skud? Det tænker jeg, at vi skal. Prøv lige med venstre. Er I klar? Prøv lige med venstre. Ikke dårligt. Nu kommer jeg egentlig på en lidt sjov idé. Hvis jeg laver et mål helt af mig selv, så skal I prøve i kommentarfeltet at skrive, hvem der var, der scorede. Er I klar? I skal gætte nu. Ja. Er I klar? Er I klar derovre? Ja. Vi skal bare bastu, bastu, kommer upp och släppa till Messina. Bastu med dig, vi som lever 100 grader nöja. Bara bastu, bastu, häng inte på så säg till bara vi. Vil I vide noget? Jeg er den nye David Beckham til at skyde frispark. Vil I se? Hvad kan I sige? Var det tæt nok på? Det var simpelthen alt for den her video. Håber den var god. Husk at like og subscribe. Ses i næste video. Hej.